Jamen, så er vi jo i gang igen. Og i dag der har jeg været så heldig at få hjælp fra en fotograf. Så derfor så bliver det faktisk lidt lettere for mig. Men vi starter som sædvanligt med at lave step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 43, 44, 45, 46, 48, 49, 50, 32, 34, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 82, 83, 84, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 96, 97, 98, 99, 100. Yes! Og det vi så skal i gang med nu, det er jo så, at jeg skal lave den der øvelse, hvor at jeg lå på alle 4, og hvor at man så træner numsen. Det mislykkedes jo med optagelserne sidst, så derfor så gør jeg det nu. Så det er ned på halv 4. Og så det man egentlig bare skal gøre, det er, så skal vi skiftes man til at tage det ene ben op. 1, pause. 2, pause. 3, pause. 4, pause. 5, pause. 6, pause. 7, pause. 8, pause. 9, pause. 10, pause. Og så er det det andet ben. 1, pause. 2, pause. 3, pause. 4, pause. Og det er vigtigt at holde pausen, hvor benet lige slapper af, så der ikke dannes mælkesyre. Og sådan, så man ikke bliver overbelastet. Det er virkelig vigtigt. Og så tænker jeg faktisk, det er 10. Yes, og så siger jeg tak for i dag, og vi ses igen. Hej!